så lyder den ligesom en hest, der lige har fået en pose havre. Og det er ikke det er noget med misundelse at gøre. Det er fakta. Den kører helt for sig selv. Ja, det er en polsk chauffør. Han behøver at blinke af. Vi vidste alligevel, hvor han skulle hen. Thank you.
ud til, at den gamle Volvo skal have lidt hjælp af Gud. Åh, det hjælper lidt. Det var to sandkorn, der lå foran højre forhjul. Det er klart, der skal en Scania til at trække over sådan. Det er så Anton Geil, der kommer her. Trisser og det hele, det er bunden forsvarligt. Selv en orkan kan blæse det af bilen. Kommer vi her i Jesper. De kalder ham også Jesper Fusklud. Den er topgejlet.